Besparelsen af rusturen på statskundskab er en del af hele instituttets spareplan. Det, der har været vigtigt i forbindelse med besparelsen, har været, at man ligesom har kunnet holde fast i, hvad er det for kerneydelse, som instituttet skal levere. Og i den forbindelse, jamen, der har en stor klump været de udgifter, som man har haft i forbindelse med rusturen, som ikke anses som en direkte kerneydelse. For os også at se, at der er rige muligheder for, at man bliver fagligt og socialt integreret på instituttet. Instituttets besparelser har mødt stor modstand fra tidligere studerende, som mener, at rusturen har været vigtig for deres udvikling. Morten og jeg skrev brevet en onsdag aften, og omkring torsdag var der vel en 250-300, der skrev under. Jeg synes måske, at rusturen var noget af det første, som jeg husker, som også gav mulighed for, at mennesker, der måske ikke var så altid så fagligt stærke, kunne komme og vise nogle af deres talenter eller bidrage med noget andet til en eller anden form for helhed, som kan være med til at netop at fordre de her netværk, fordre den her dannelse, fordre den her læring, som måske gør statskundskaber til lidt mere hele mennesker, og i særdeleshed også til mange af de sindssygt dygtige kollegaer, jeg har.